Min interesse for FIFA og fodbold generelt, den har jeg jo haft igennem stor del af mit liv, fordi min familie de kom meget op i det, og min far har spillet fodbold i lang tid. Så blev jeg jo introduceret til det her magiske spil FIFA hos en af mine kammerater tilbage i 08. Den spænding, man får ud af at spille det her spil, samtidig med at man deler oplevelsen med nogle af sine kammerater, det er noget, der fik et sus igennem mig. Mit store mål inden for det her, det er jo at kunne komme til at deltage i DM og herefter videre til de større konkurrencer i udlandet. Og det er jo mange ting, man kan vinde, men penge det er jo en ting, men prestigen ved det, ligesom man kunne kalde sig selv den bedste til noget, man har øvet sig på i mange år. Det er noget, som jeg vil sætte stor pris på. Man skal have en god psyke, fordi det at tabe kampene, altså jeg bliver fuldstændig syg i hovedet og fyrer controlleren rundt omkring i værelset, og det er jo selvfølgelig med, at nogle gange så ødelægger man fjernsynet, og sådan er det. Men altså følelsen af at vinde, det er jo bare en af de fedeste følelser. Og så når man taber, altså så må man komme op på hesten igen. Det må man. Jeg er kommet for at blive.